Hej, det er Thomas fra Marketingzonen. I den her film, der vil jeg vise, hvordan du hurtigt og nemt opsætter din Google Analytics. Google Analytics, det er det her sted, hvor det er, du kan se alt om den trafik, der foregår på din webside. Altså, hvordan folk de besøger din side, hvor lang tid de bliver, hvad de laver, hvor de kommer fra, og hvilket platform de for eksempel bruger. Det kunne være, om de kommer fra en bærbar computer, en tablet eller en stationær PC. Man kan så bruge alt det her data til at forbedre ens webside ud fra, hvad det er folk de gør. Det vil jeg så komme ind på i en anden video. For først så skal din side den skal opsættes til Google Analytics, og så vil der alligevel gå et par uger, før du kan bruge de her data til at danne dig et overordnet billede af din webside. Jeg vil nu vise, hvordan du hurtigt og nemt kan sammenkoble din Google Analytics og webside her. Jeg bruger selv WordPress i mit eksempel, fordi det er nok et af de mest benyttede CMS-systemer. Men fremgangsmåden det er næsten den samme, uanset om du bruger Joomla, Drupal eller hvad de andre CMS-systemer de nu hedder. Det første vi skal gøre, det er at åbne vores Google Analytics-konto. Hvis du ikke har en, så opret en og log ind. Så skal vi vælge den knap, der hedder Administrator. Og under Konto, så vælger vi den, der hedder Opret ny. Her der vælger jeg den, der hedder Universal Analytics. Og så skal vi finde på et kontonavn. Jeg kalder min for Test1. Websidens navn, det er hvad det er, vi skal kalde den, for at vi nemt og hurtigt kan finde tilbage til den. Det er altså ikke nødvendigvis din websides adresse, men navnet. Jeg kalder min test. Så har vi URL-adressen, og der kan du jo med fordel bare kopiere, for at være helt sikker. Og så skal vi selvfølgelig slette HTTP, som Google har indsat for os. Branchekategori, den plejer jeg at lade være tom. Den kan du jo udfylde, hvis du føler for det. Og land, det må være Danmark. Så kan man vælge, hvor meget man vil lade Google være en del af ens analytics. Her i første omgang, der siger jeg, at de gerne må kigge i alle mine data. Og så skal jeg have mit sporings-ID. Danmark. Når vi så har fået vores kode her, så markerer vi det hele og kopierer det. Så går vi tilbage til vores WordPress. Så skal vi vælge den her udseende og editor. Herover der vælger vi, man kan indsætte sin Analytics i headeren og i footeren. Jeg anbefaler, at man indsætter den i footeren, for hvis du indsætter den i din header, så kan loadetiden, den samlede loadetid på din side altså virke længere, og det er vi ikke interesseret i. Så vi skal finde den, der hedder footer PHP. Den er der. Og lige før den slutter koden med /body her, der indsætter vi vores kode, vi fik fra Google Analytics. Indsæt og opdater. Hvis du ikke har WordPress, så kan det altså sagtens stadig lade sig gøre. Du skal bare finde den, der hedder footer, og så skal du indsætte koden her lige før body. Der er det stort set det samme. Når du har gjort det, så skal du opdatere. Og nu har vi så sat vores webside sammen med Google Analytics og kan spore trafikken. Den har jeg her.
min test eller websidedata. Der er ikke så meget trafik på den her side endnu. Det var hvordan du nemt og hurtigt kan opsætte Google Analytics med din webside, for senere hen at trække de her datainformationer